Hej og velkommen til Løvens månedshoroskop for juli måned 2021. Kære løver, der er en nymåne her den 7. i krebsens tegn, som er vandtegn. Og så har vi en fuldmåne den 24. Og det er sådan en lidt en måned, har jeg erfaret her igennem de her optagelser, at vi er virkelig et stort skift her i juli måned. I forhold til at komme endnu mere op i al den nye energi og forlade det gamle stadigvæk, men også bare sådan en større perspektiv i det, sådan hele livets gang herfra og til. Så jeg har trykket en masse kort, så lad os se, hvad der er at røre for jer. Vi starter her den 1. juli, tændt til den 7. fordi der er lige nogle budskaber inden nymånen her. Så 7 of Cups er vandtegnets kort også, og det handler om flydende jo kærlighed, energi og harmoni, og med ny måned, så giver det også mening, at I her imod, hen fra fuldmånen sidst, fuldmånen og hen imod nymånen nu, sådan, jeg får måske for jeres tegn lidt, kære løver, at ture og springe ud i det, og bare håndtere livet og tage rejsen, fordi der er noget med sådan, hun satser på et eller andet, hun gør det, selvom det måske er lidt mærkeligt, der er på billedet sådan ind over hinanden, men hun gør det alligevel. Så der er noget med i en proces fra fuldmånen af hen mod nymånen at overskride grænser eller arbejde på den rejse, som I måske ikke kan lide, eller det i livet, I måske ikke lige helt synes er fantastisk. Så I måske arbejdende imod healing i forhold til skygger, frygten, mørket, eller det kan handle om frigørelse generelt, også for din fortid, får jeg ind med 7 of Cups. Og det arbejder du med, fordi når du kommer hen til den her nymåne her i krebsen, så vil du kunne erfare, altså bedre kunne sådan indse og anse og gennemskue, hvor du selv ligger i din proces, eller hvor meget du har vækstet. Du vil måske opdage, hvor meget du har vækstet. Du vil måske opdage, at du bliver mere fri, at du bliver mere, efter den her nymåne, om du har frigjort dig nok til at flyde imod det lys, de veje, der hvor der ikke længere kamp, der hvor der ikke længere herfra i dit liv skal være de her modstande af forskellige arter for jer ind. Så der er noget med her i frem til nymånen, I skal gøre rent, og det kan vi også omskrive til healing. For gøre rent handler om at hele, det handler om at forlade. Det handler om at opnå plads, altså friplads, kan man sige. Ligesom en computer, når du sletter en masse programmer, så bliver der plads til, at nogle nye programmer kan komme ind. Eller der bliver bare mere plads til, at der ikke bliver lavet eller opstår ubalance eller modstande hele tiden. Så der er noget med måske at få slettet noget. Der er noget med at få gjort dig klar til, jeg vil gerne gøre mig klar til en eller anden form for idyl i den her måned. Så det gør du herhen til i forhold til nymånen, der er her den 7. juli. Der gør du dig klar. Jeg tager lige et ekstra kort og clarify, så jeg lige får et ekstra budskab på de to kort, der er et enkelt kort. For gør rent og 7 of Cups. Et kort på clarify. Selve budskab på det højere plan. Den er der. Og der kommer The Hermit ud. Og det vil sige her hen imod nymånen. Der ligger du og arbejder lidt. Du har været inde og er inde i noget indre arbejde. Og når så nymånen kommer, så kan du komme ud og ligesom springe ud og flyde videre. Men lige her nu i starten af den her juli måned, vil du nok mærke, at der er indre arbejde, der er noget, der inden følelsesmæssigt skal kigges på fremtiden, måske også
mulighederne skal måske også, det er noget med at anse det og gennemskue det og mærke det, ikke mindst, fordi det vigtigste våben, du har her i livet, det er at mærke det. Men kunsten er, om du kan mærke det. Fordi kunsten ligger jo i, om du kan mærke det. Og det gør, du kan mærke livet, når du er ren. Du kan mærke livet, når du er healet. Når du ikke længere bærer de gamle stridigheder, de gamle programmer, der ikke virker længere. Så der er noget med at være opmærksom på dette, kære løve. Så, nu skal vi lige se, om vi lige skal have nogen stadig her på inden nymånen her. Ja, vi tager lige Five of Cups også. Vandtegnets kort. Igen arbejde med indadvendt arbejde. Kig ind af hele, slette, omprogrammere de programmer, de følelser, gamle væremåder, gamle restriktioner. Hvad er det, der stadig væk holder dig tilbage i tredje dimensions energiniveauet, jorden lå i før i hen i vores liv? Nu er jorden i femte dimension. Du er i gang lige nøjagtigt her i det her 21 år med at følge op på skyggesider over 2020, som stadig væk forfølger os helt hen her til juli måned også, for at du selv skal se, hvilken værdi du er blevet, eller er du blevet fri af det, der tog din værdi fra dig før hen, så du ikke kunne opnå dit optimale potentiale. Og dit optimale ligger også i den mission, du er taget herned på, i forhold til livets gang, det her liv, du er taget ned på. Så der er noget Five of Cups og noget kig på fremtiden. Hun har fokus på fremtiden. Og vi har også, vi kan tage den her med også, ja, den matcher meget godt. Queen of Swords, lufttegnets kort, som jo handler om skyggesider, mørket og frygten især, men også står for sådan en rationel energi. Så her er der både sommerfuld afspejler transformation. Så hun vil gerne, hun er i gang, hun kigger tilbage her nu, for at komme ind i den her transformation. Det vil sige, hun skal vælge at arbejde sig fri, eller få løsladt sig selv via sit indre arbejde. Og det, altså, man kan godt få hjælp til sit indre arbejde. Det er healing, det kan være en klæance, det kan være terapeutisk arbejde, det kan være et kursus, det kan være en uddannelse, det kan være, du er i gang med at flytte. Det er, altså alt hjælper, alt fysisk og mentalt og følelsesmæssigt, alt er energi. Så der er nogen her, der står her for her i den her tid og skal vælge noget til for at komme ind i den her transformation. Og nogen skal ind, eller skal bare tage skridtet ind i transformationen, eller bare fortsætte din transformation, som du allerede er i. Og så vide, at du er i gang med at gøre dig ren, for hun står i hvidt engletøj, kan man sige. Okay, det var ikke lige helt hvidt, men det er lyset, du søger oplysningen her i femte dimension, så du ikke længere træder tilbage i tredje dimension, som energiniveauet jorden lå i og har ligget hele det liv, vi har levet. Også vores bedsteforældre osv. Nu er jorden i femte dimension, så der er sådan en fred over det, uden at freden er der endnu hos mange. Men, og helheden er der måske heller ikke hos mange, men der er bare sådan en fred alligevel energimæssigt på en eller anden måde i forhold til forståelsen måske, eller overskuddet her i den her tid for jeres tegn. Vi klarifierer lige en gang til på de her to kort med et enkelt kort for at få et dybere budskab lige på det. Den kom der. Queen of Cups. Vandtegnenes kort igen. Her løber. Så vi tager lige Queen of Cups og siger en dronning, der står og flyder ude på havet her. Hun flyder. Og hun manifesterer, og hun elsker, og hun rejser, og hun er i gang med at arbejde. Hun er i gang med også at flytte derhen, fordi vi vil gerne frem til den her fuldmåne her den 24. juli. Nymånen kommer med nogle nye oprejsninger her.
Det er det 7. her, 7. juli, og fuldmånen den 24. vil gerne have dig derhen, hvor du stiller og kan sige med fuldmånen, nu er jeg, har jeg completed, nu er jeg blevet færdig med endnu et ryg, et spirituelt ryg, eller en ballast, eller en forhindring, eller noget gammel følelsesmæssigt i dig selv, at du kan stille dig frem her, og i slutningen af den her måned med fuldmånen, og sige, nu er jeg der, nu har jeg søsat det hele, eller nu har jeg i hvert fald arbejdet alt, hvad jeg kunne, truffet de valg, der skulle til, manifesteret imod, og så videre, så videre, så du får gjort dig klar til at blive helt completed, færdig, hvad der nytte er, der det handler om for dig. Og så skal vi have det næste kort, det hedder, jeg tror vi skal have den der, The Seven Star Sisters. Vi tager lige den her, The Seven Star Sisters. Det er et orakelkort. Så der er vi hen ved nymånen nu her, birthing, creation, føder nye kreationer. Tapestry of life expression. Der er noget med udføre, altså ligesom hvis man beslutter sig for, at man køber sådan noget stof, og man vil sy sig en kjole, men man har måske ikke prøvet det før. Altså noget med at udføre det, du måske ikke helt kan se, eller gå imod at udføre det, du ikke kan se, fordi mørket ligger her, men de blå skyer her afspejler manifestation, at du kan manifestere alt i livet. Så er der sådan en oplysning på manifestationer, selvom der måske stadig er skygger hos nogen af jer. Nogen render måske stadig panden imod muren i forhold til frygten på det ene eller andet plan. Men du kan altid skabe nye kreationer, du kan altid skabe ny vækst på jorden, du kan altid skabe spirituel vækst og få hjælp til den. Fordi du er aldrig alene, du har din personlige spirituelle guider, du har engle, du har Gud, du har Jesus, du har også nogle afdøde, der kommer igennem nogle gange og hjælper dig. Om du ved det eller ej, man kan få decideret afdøde sessions også igennem, hvis de er tilgængelige. Så der er sådan en The Seven Star Sisters, der er måske også noget med, at man I følges måske mere ad her på jorden, eller at I måske er mere sammen med dem, I elsker, så måske processen føles, altså er måske nemmere, selvom den ikke er nemmere, så er nemmere måske, fordi flere er sammen her i den her tid, eller I gør det måske i hold, eller I gør det sammen med andre, der måske har viden og forståelse for, hvad det er, I mangler at søsætte eller opnå. Så vi har en jord. Jeg tager lige orakelkortet de samme en gang mere her. Activated Earth. Der er en jord, der er mere aktiveret. Der er en jord, der er power places. Der er sådan lige linjer. Eller at have tillid til, hvor du bliver ledt hen af herfra. Så der er noget med her i den her måned for løven at lade jeres spirituelle rejse, lade den lede jer igennem de mindre indgange til noget. Lad den lede jer igennem, selvom mørket er der, eller noget står i skyggen af et eller andet, så lad jer stadig følge og bo i jeres, altså få sådan en løve, som der kraftdyr, styrken, og måske også sådan, på en eller anden forstand sådan en nysgerrighed, men også dens udstråling får jeg også ind, at I bruger det til at aktivere, fordi alt er energi, og når det ligger i din aura, altså der ligger, der passer på din krop, ikke bliver syg herude, når al den her energi ligger i din aura, så er det den, der går ind og hjælper dig selvfølgelig imod mørket, eller hvad for en ubalance, der er på vej imod dig, eller hvad der prøver at holde dig fast, eller holde dig ned, eller holde dig tilbage. For jorden vil gerne have fået nye kreationer her i denne her tid. Og det gør du, så egentlig er energien lige her nu arbejdende imod, fordi det er fuldmånen, der altid kommer ind og completer. Så med nymånen her, den 7.
og den 24. arbejder du i en energi, der netop vil hen til fuldmånen og complete og arbejde dig helt der, så du herfra kan arbejde imod at få de nye kreationer til at blive skabt. Og det kan ligge på alle mulige planer på alle områder. Vi skal bare bede mit kort på Activated Earth og Star Sisters. For en kort skal vi klæde dig med. Ja, der er et eller andet specielt kort, der gerne vil ikke. Nu lader jeg mig kigge. Så. For du er i gang med at arbejde mod succes. Værdier, succes. Kærligheden til dig selv. Kærlighedssucces. Du er i gang med at føde dig selv på ny. Rød kjole, rød chakra. Helheden af dit nye liv. Og det kan godt altså, virke frustrerende stadig væk. Men du er i gang med at føde dit nye liv. Du er i gang med at føde et liv uden skyggesider. Et liv uden mørke. Et liv uden modstand. Et liv uden tredje dimensions energifrekvenserne. Kan du se det? Så det er der, og det er der, når du bliver færdig med det, så opstår succesen, så har du aktiveret lige alt muligt ude i jorden her. Og så kan du pludselig danse dig hen let og elegant til mulighederne her på jorden. Vi skal lige have vandets konge, King of Cups. Og vandtegnets kort er flydende harmoni og energi og imod kærlighed og balance og harmoni og så videre, så videre. Og kongen her, han er glad. Så han, der sker noget med den her nymåne og hen til fuldmåne og med fuldmånen for jeres tegn, kære løver, der gør, at I får sådan, fordi I er i ildtegn, men vandtegnets kort her flyder mere, hvor I er sådan, altså rejsen, men måske skal I også lige have sjælen og manifestationerne eller kommunikation, fordi der er blot her hjertet, sjælen, få det endnu mere ind i helheden, så det bliver en større del af jer. Ja, skal lige have fat i hvert fald lidt her. Vandets konge, jord 8. Så ildtegnene kommer også her, og I får også jordtegnenes kort her 8. Så der er noget med at spille på det rigtigt, for noget bliver for evigt, for jeg får 8 som noget for evigt. Selvom det står med 8, så er 8, for tallet 8, I kommer sådan ind i mit hoved. Noget med at spille på noget, spille på det rigtige instrument, altså gåseøjne i dit liv her i mod fuldmåne i slutningen af juli, og komplet, komplet hele juli måned i, at du kommer hen og spiller på det rigtige fremadrettet, de rigtige, bruger de bedste programmer i dig selv, forslette de programmer, der ikke virker, forslette det liv, der ikke virker, for deleted det mørke, som ikke vil have, at dit lys oplyser, fordi kongen her med al hans lyse hår og selvkærlighed og fokus på sig selv og ikke mindst flydende liv er noget af jordtegnenes kort her går godt i spil med, fordi de er jordforbundne. Vandtegnenes kort flyder, så at både være jordforbundet og flyde samtidig er et ganske glimrende værktøj at have med her. Og det er som om her med fuldmånen, der completer noget, så vil du mærke et liv, der manifesterer sig og forandrer sig, og der er mere lys. Jeg får sådan mere, altså, han ser glad ud, og han oplyser med det der lyse hår, og han, selvom han er gammel, så tør han. Så der er noget med at ture. Jeg skal have det på, ja. Jeg ved ikke, hvad der var den. Ja, kan der lige 5 forskellige anledninger. Så I bliver også lidt båret frem her med den her fuldmåne, nymåne og fuldmåneprocessen. Så slutter I måneden af her med The Magician, som for noget kan begynde at blive noget magisk.
Det kan være oprejsninger, opstandelser, manifestationerne, noget kommunikation, der kommer og er uventet til dig, eller altså alle, og de valg, du måske træffer her i denne tid, dem der også beriger dig længere frem, fordi nu, hvis du træffer nogle valg, hvor du står i en renhed og en helhed, så er det også der, den energi, dine manifestationer ligesom får med, kan man sige. Så spændende. Til sidst skal vi lige nå her. Så en lufttegnsenergi har jeg altså med det her orakelkort, sådan hugge brænde, sådan noget lige til. Der hugger vi bare brænde. Vi tænker ikke, vi fokuserer ikke, vi gør ingenting, vi hugger bare brænde. Og her er der også ligesom et ansigt på den her kost. Så er der noget med noget rengøring, eller noget sådan lige til i dit liv, hvad du kan gøre her med fuldmånen, efter fuldmånen og slutningen af måneden. Prøv nu at komme ind i det her lige til liv, i stedet for at ville kæmpe, eller komme til at knokle, og det handler også stadig om overgivelse, som femte dimension jo stadig handler om, og altid vil overgive, eller overgive, det handler om, at du har et liv, der overgiver sig i tilliden. Og det betyder på alle plan. Alle plan. Om du bliver banket ned af skyggesiden, eller du bliver ved med at have en nabo, der er skideirriterende, og du får ikke lov til at flytte. At du bliver ved med at overgive, eller der finder din løsning, finder ud af at arbejde med den her dårlige energi, så du vender den til noget positivt. Fordi der er nogle lærdomme, vi skal lære forskelligt fra sjæl til sjæl, hvad du har nede for i det her liv. Men der er bare sådan nogle lærdomme her i at være konstruktiv, i at være, gøre livet på sin bedste vis, hvis man også kan sige det sådan. Så kære løve, vi har nemlig også vand S. Og vand S, det er jo vandtegnets kort selvfølgelig med S'et. Det er en afslutning og en ny begyndelse. Så den her fulde måne her, slutning af juli, velkommen ind og være mere rationel og være mere medgørlig i forhold til jeres rejse, i forhold til jeres måneds muligheder og en afslutning, en ny begyndelse, så der kan være nogle oprejsninger, nogle muligheder på det ene eller andet plan. Det kan være fysisk, det kan være mentalt, det kan være følelsesmæssigt, eller på det spirituelle plan, som gør, at du pludselig navigerer på et andet plan, eller på et bedre plan, eller måske bare tager livet sådan for, hvad det er her og nu for jer, og netop fokusere på, hvad det er, du kan i nuet, og fokusere på, hvad fremtiden kan bringe. Så lad os lige clarify, yes. Princess of Swords, som vi tager lige lufttegnets kort igen med, i forhold som jordsværende, skyggesider, mørket, frygten, eller det kan også bare handle om rationelle energier, men her en sommerfugl, hun stiller sig op på skyen i lyset. Hun har taget grønt og blåt tøj på, det vil have både halvchakra, manifestation, kommunikation, valg, etc. Og hun har grønne strømper på, sjælen, hjertet, hjertechakra. Og så stiller sig i lyset. Så er det, hun beviser og siger, jeg overgiver mig. Jeg vil ikke bruge kontrollen. Jeg vil kun beskytte mig selv med det her svær. Jeg gider ikke bruge kontrolgenet mere. Jeg vil ikke lade egoet styre mig. Og jeg vil heller ikke lade mig min frygt styre mit liv herfra. Så det er sådan en energi her til sidst, der bliver afsluttet, som hele måneden kommer til at afspejle for jer også. Så det er jeres månedshusko for denne måned, og vi ses næste gang.